Hej, jeg hedder Yusuf. Nu skal jeg vise et trick. Jeg vil gerne vise et trick, som jeg har lært, siden jeg var en lille dreng, som jeg bare har øvet mig hele tiden på. Starter med under højre fod, så kører du den over på venstre, kører rundt om, og så i samme bevægelse kører du tilbage over højre fod. Nu vil jeg gerne vise jer det. Så det ser sådan her ud. Jeg har altid trænet i min gård, sammen med min storebror og min far. Og så ja, hver gang jeg skal vise et trick til en eller anden, så er det trick, jeg kommer på. Men det er i hvert fald et trick, jeg har øvet mig meget på i hvert fald. Jeg har godt flere. Så du kører den op på foden, stopper den, og så kører du rundt om. Sådan nogle ting har man ikke tid til i en kamp, men det kunne være fedt at prøve det i en kamp, men hvis jeg får tid til det, så lover jeg, at jeg skal nok lave det. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.